Jeg husker tydeligt min mors kærtegn. Hendes blide hænder, der stryger mit hår. Min far, der altid forsøgte at gøre hverdagen sjovere. Hans dybe stemme og varme sind. Men jeg føler mig tom. Ude af stand til at leve det liv, der var tillagt mig. Det var jeg for fortalt. Men den følelse glemmer jeg hurtigt igen. Ikke fordi jeg har lyst til at glemme, men fordi døren blev lukket. Jeg har stadig min familie. Glæden med deres smilende ansigter er evig i min hukommelse. Hos dem kan jeg finde ro. Tomheden bliver vendt til lykke for en kort stund. Du siger, at vi er venner. Det er vi sikkert også. Jeg kan se glæden i dine øjne og varmen i dit smil, men jeg genkender hverken dit ansigt eller stemme. Hvem er du? Jeg lever i en falsk bevidsthed, omgivet af genkendende blikke. Jeg kan ikke give det tilbage, men jeg prøver. For mig er glæden ikke eksisterende, blot en illusion. Jeg lever kun mit liv i en time. Om lidt vil det hele være glemt igen. Jeg lever mit liv forgæves.